Så skal vi koncentrere os lidt mere om Jerome. Et nyt Randers band, eller ikke nyt Randers band, men det er i hvert fald... Lokalt Randers band, skal man nok hellere sige. Jamen, det er lige meget. Det jeg prøver på at sige, det er i hvert fald festfyrværkeri og musik, der kommer her med Jerome. Ja, jeg hedder Thomas, og jeg spiller guitar. Anders, bas. Jeg hedder Per, spiller keyboard. Og vores trommeslager, han kunne desværre ikke være her i dag, men det er Mads Peter. Som tak til mange af vores trommeslager, så vil jeg gerne lige tegne ham for jer. Det er det ene øje, ikke? Så har vi det andet øje her, ikke? Så har vi næse. Og et ansigt og en mund. Det er Mads. Jeg siger hej til dig. Kom. Hej hej. Ikke tekster om satan og satanisme og sådan noget. Det dyrker væk sådan noget. Hvis man kan sige sådan. Det er ikke om død og ødelæggelse overhovedet, ikke? Det er sådan om hverdagsting, sover og bekymringer. Vi øver én, og samtidig to gange om ugen, og det er i et øvelokale i Langå. Er det svært at finde steder her i Randers at spille? Nej, det var fordi, at ved tilfælde kom jeg derud, altså med en helt anden en jeg kender. Så kom jeg ud i øvelokalet derude, og så var vi så heldige at kunne få lov til at øve derude. Det er, jeg vil mene, det er et af de fedeste øvelokaler, jeg har set. Altså, det er bedre end dem, der er oppe på værket i Randers. Dem oppe på værket, de er alt for dyre også. Det er ikke ret dyrt at øve ude i Langå. Har I mødt nogle kendte folk, så ja, har I lavet et spil? Det har jeg, fordi jeg har nemlig mødt Thomas Ortved fra Sort Sol. Og det var jeg da glad for. Jeg ringte til ham. Jeg ringte først til ham, og så ved tilfælde, så mødte jeg ham. Hvorhen? Hvor jeg mødte ham, eller hvor jeg ringte han. Jeg ringte til ham i København, og så mødte jeg ham nede på Café Hatten for nylig. Jeg synes, der er et godt sammenhold mellem bandsene i Randers. Sådan de forskellige bands er flinke til at få nogen med, altså for eksempel os med til en koncert, eller omvendt, at vi tager nogle andre med til en koncert. Jeg synes, der er et godt sammenhold mellem bandsene, men jeg synes bare, der er mange af de der, sådan, hvis man kan kalde det undergrundsbands, der er væk nu. Så der er slet ikke nogen undergrundsbands tilbage.